Så fik vi endelig Scarlet og Violet 151 ud, og det har jeg glædet mig til, ligesom en hel masse andre har glædet sig til at skulle åbne disse pakker her, fordi jeg kan se, at der er rigtig mange, der har åbnet de japanske, og de synes, det var mega fedt. Så jeg tænker, at må ikke, at det engelske også bliver fedt, selvom vi så mangler de der reverse hollow med Pokeball og Masterballs. Men jeg tænker, vi starter med en binder collection, fordi at så kan man jo ligesom opbygge mastersættet selve inde i 151 mappen her. Og jeg købte den her inde ved Kelsår for 195 kroner, hvis vi så lige runder op. Altså det var 194,95, ikke? Men som sagt, her der får du så den der mappe der med, og så får du så 4 boosterpakker med. Så jeg tænker da, at vi bare skal hoppe ned i den, og så se om der kan være et eller andet alderet i en af de 4 pakker her, så vi kan starte rimelig godt ud. Så jeg får lige den her åbning i gang. Så blev den åben. Og væk med pappet, det gider vi jo ikke. Og jeg skulle lige så sige væk med plastikken, men det er lidt ligesom svært, når boosterpakkerne er nede i, men det her, det kan vi godt bare smide. Så der. Og den lægger vi lige lidt til siden her, fordi jeg er lidt spændt på den her mappe her. Mange siger, at den minder meget om den der Ultra Pro mappe der. Men som sagt, så står der ikke noget med noget Ultra Pro hernede. Så jeg tænker, at det er Pokémon, der har præsteret at kunne lave sådan en fin mappe her. Der var lidt noget papir, det gider vi ikke her. Men det er faktisk nogle fine lommer, og at de er sideloaded, så det tænker jeg, det er stort plus, så falder de ikke så nemt ud. Men jeg tænker ikke, det kan være til toploaders, når der var noget mere papir. Så vi synes lige, vi skal åbne de der 4 der, og så kan vi jo altid lige sidst i videoen lige komme kortene i, så ved jeg godt, at så kommer alle de normale kort i, men så kan de altid blive byttet ud til nogle reverse senere. Så yes, men lad os da starte fra en ende af. Husk at følge mig på Instagram også. Der har jeg nogle rabatkoder og sådan noget liggende inde, og der får jeg også lidt sneak peeks på, hvad der kommer, og laver nogle afstemninger selvfølgelig, på hvilke videoer der kunne komme i næste måned, hvor I så kan være med til at stemme om, hvilke videoer der skulle komme. Så sætter jeg nemlig 2 op, og så kan I selv vælge. Nå, vi starter lige ud med Magikarp her, og så en Oddish, og en Mankey, en Meowth, og en Graveler, og Protective Goggles, og en Arcanine, og en Reverse Marek, og en Lickitung i Reverse, og en Aerodactyl i Hollow, og et Energy. Så ikke bare i Hollow eller Reverse, kald det hvad du vil. Lad os se. Prøv at tænke sig, hvis alle 4 pakker bare var Hollow. Nå, en Abra. Den er altså meget fed at sidde ude på savannen. Og en Diglett. Drowsy. Bulbasaur. Golduck. Pinsir. Og Bill's Transfer. Og en Hollow. Ikke en Hollow. Reverse Hollow Kakuna. Og en Reverse Hollow Tentacruel. Og en Alakazam EX. Fedt. Det var da bedre end et Hollow. Yes. Og et Hollow Energy eller Reverse Hollow. Og der er swirls i. Det er lækkert. Det er fedt, de laver det igen. Jeg finder lige et par sleeves til. Så der. Og så har jeg de her mega fede stander her. Det skal vi også lige huske. Så der. Og så er det jo noget med, at jeg har læst, at de skulle bare ligge
i rækkefølge, at det ikke er type sortering, men bare med de numre, de har normalt i 151. Så det bliver jo mega spændende. Jeg gider simpelthen ikke lave det korttræk der. Slowpoke, og en Growlite, og en Geodude, Jigglypuff, og en Golbat, Leftovers, og en Persian, og en Erika's Intervention i Reverse Hollow, Gloom i Reverse Hollow, og en Moltres i Hollow. Reverse Hollow. Og en Basic Energy. No. Jeg ved, der er sikkert ikke mere. Men lad os se. Lad os se. Dårlig vane man har med de der korttræk. Det er en Execute, en Clefairy, og en Machop, en Porygon, Tentacruel, Snorlax, Sandslash, en Reverse Fearow, og en Reverse Seal, og en Hollow Gyarados, og en Fighting Energy med Glimmer. Det er fint. Det tager jeg. Så skal vi ikke lige for sjov bare lige få det ind i mappen. Det var meget sjovt. Jeg får det lige sorteret lidt op i mellemtiden. Og så får jeg lige lagt i orden, og så propper vi lige hurtigt dem alle sammen ind. Så hæng lige på. Så fik jeg simpelthen lige proppet næsten det hele mappen, fordi at jeg har lige undladt energierne og Alakazam, fordi at spørgsmålet er jo så, om du kan proppe kortene ned, når der er sleeves i. Så det tænker jeg lige, vi får kigget på, og så tager vi lige Alakazam for eksempel. Han har jo nummer 65, så den finder vi der lige. Han skal sidde her ved siden af Machop over, og det kan man sagtens. Så der kan sagtens være sleeves i den her mappe her også. Og bare for at være sikker, så tager jeg simpelthen bare alle energikortene her. Og den her er jo nummer 4. Så den skal sidde her. Den må godt være lidt tricky, den her. Det er lige hvordan at lommen og det kommer ind. Og nummer 6 her. Så. Og så tager vi bare lidt almindelig krass energi som nummer 1. Så det, husk at følge mig på Instagram også. Og husk at abonnere til kanalen selvfølgelig. Så kommer der jo nogle flere videoer. Jeg siger tak fordi I så med. Og vi ses i den næste video. Og lad os lige få lavet det her mastersæt her med 151. Hej!